Man siger jo, at hunde ligner deres ejere. Men spørgsmålet er, om det også gælder, når ejerne er børn. Her kommer en masse hunde og en masse børn. Men hvem hører sammen? Jeg har en hund med 4 poter. En på hver sit ben. Bagpå sidder halen fast og vipper. Ja, hvordan skal man lige løse den opgave? Altså, hvis jeg skulle give deltagerne og jer derhjemme et godt råd, så vil jeg nok glemme, hvordan hunde og børn ser ud, og i stedet høre efter, hvad de siger. Det her er nemlig en helt klassisk logikopgave, hvor vi tester deltagernes evner til at huske og kombinere 5 udsagn med hinanden. Bettina, er du sådan en, der tænker logisk? Fuldstændig. Hvordan? Jamen, for eksempel så kører jeg hver dag med offentlig transport og skal hjem og hente 3 børn i Næstved fra København, så det kræver en del logik. Hvad med dig, Theis? Er du sådan et logisk tænkende menneske? Ja, det synes jeg. Altså både i de fleste spil er der jo en meget grundlæggende stærk logik, der ligger under. Også professionelt arbejder jeg med webteknologi, og der er også en logik, man skal følge der. Så jeg føler mig godt rustet. Om lidt så siger hvert barn en sætning om deres hund. Opgaven er at kombinere udsagnene, og på den måde regne sig frem til, hvem der er hundenes ejere. Den, som kan matche flest hunde med den rigtige ejer, vinder duellen og napper de 2 point. Er I med på reglerne? Ja. Ja. Lad os spille Hvem ejer hunden? Nu kommer der en masse sætninger. Jonathan, vil du sige din? Min hund er større end Milles. Andrea, hvordan lyder din sætning? Min hund er størst ved Sofies, og Jonathans hund ikke er der. Andersine. Min hund er mindre end Andreas. Og så er det dig, Sofie. Jonathans hund er mindre end min. Og Mille. Min hund er mindst. Ja. Vil I gerne høre dem igen? Ja, tak. Ja, meget gerne. Jamen, så tager vi lige en omgang til. Jonathan. Min hund er større end Milles. Andrea. Min hund er størst ved Sofies, og Jonathans hund ikke er der. Min hund er mindre end Andreas. Og Sofie. Jonathans hund er mindre end min. Og Mille. Min hund er den mindste. Godt. Så må I godt taste jeres svar ind. Tænk på sætningerne. Kig på hundene. Hvilket barn passer sammen med hvilken hund? Så har I svaret, og lad os tage fat på den første hund. Det er Mille. Hvem tror I Milles hund er? Lad os se, hvad I har svaret. I siger begge to Kira. Mille, er Kira din hund? Ja. Det er godt, så hent du, Kira. Kira, Så er det Sofie. Lad os se, hvad I har svaret til Sofies hund. Hvad hedder den? Theis siger Sally. Bettina siger Alba. Sofie, hedder din hund Alba? Nej. Nej. Hvad med Sally? Nej. Nej. Desværre. Ingen af jer har rigtig svar på den. Hvad hedder din hund? Smilla. Så hent du Smilla. Kom, Smilla. Ja, Smilla tager altså sin plads, Smilla. Det må du leve med. Så er det Jonathan. Lad os se, hvad I har svaret til, hvad Jonathans hund hedder. Theis siger Rosa, og Bettina siger Smilla. Ja. Ja, den hedder i hvert fald ikke Smilla, Jonathan, men hvad med Rosa? Nej. Hvad hedder din hund? Alba. Alba. Du må godt få Alba over. Kom, Alba. Alba. Kom, Alba. Det var godt. Så er der 2 tilbage, venner. Skal vi kigge på Andrea? Lad os se, hvad I har svaret til, hvad Andreas hund hedder. Theis siger Smilla. Bettina siger Rosa. Andrea, hedder din hund Smilla? Nej. Hedder den Rosa? Ja. Nå. Rigtigt til dig, Bettina. Du må godt få Rosa over.
Det er godt, Andrea. Sådan skal den ordnes. Andersine, så står du der, og der er kun én hund tilbage. Sally, Ja. der er derovre. Det er din, ikke også? Jo. Skal vi se, hvad de to har svaret? Ja. Alba siger Theis, men Bettina siger Sally. Det er du fuldstændig ret i, Bettina. Sally? Og så har vi jo en slutstilling. Lad os kigge på den. Theis, du har 1 rigtig. Bettina, du har 3. Det er dig, der vinder den her duel. Bettina, det får du 2 point for, som du kan tage videre. Theis, der er 0 til dig, men ro på, der er tid nok til at få nogle flere point. Vil I ikke give en kæmpe stor hånd til alle børnene og deres dejlige hunde? Og publikum, lad mig spørge jer om en enkelt ting, og så er det bare op med lappen. Hvor mange er enige med mig i, at mænd er bedre til at køre bil end kvinder?